Jeg er teamleder i Customer Service, som er en del af Aftersales her i Aasted. Her hos os, så ved vi godt, at hvis det ikke fungerer hos kunderne, jamen så vender det tilbage til afdelingerne. Så derfor arbejder vi med at forebygge problemerne, før de opstår hos kunderne, ved blandt andet at tilbyde dem serviceaftaler med forskellige serviceprodukter. Det er god kundeservice for os. Nu ved jeg godt, at vi ikke redder liv med vores maskiner, men i sidste ende, så handler det om chokolade, og det gør folk glade.